God aften og velkommen til den 11. time. I aftens program får vi filmproducenten Reiner Grasten som gæst. Men først vil jeg godt lige forklare, hvad det her program egentlig går ud på. Når jeg har udenlandske gæster på besøg, så fortæller jeg dem, at den 11. time, det er et late night show, men no audience og no jokes. Altså, der er ikke publikum, og der er ikke nogen vittigheder i det her program. Og det har der egentlig været lidt klager over på de mails, vi får via vores hjemmeside, at der godt kunne være en større koncentration af sådan rigtig gode vittigheder her i programmet. Det kalder man på amerikansk tv for laughs per minute, altså hvor mange grin der er hvert minut i et tv-program. Og det er ikke, fordi vi ikke kan finde ud af det her. Jeg vil sagtens bare lige kunne fyre et par vittigheder af. Stand-up comedy bygger jo på, at man tager nogle begivenheder fra virkeligheden, måske noget, der ikke rigtig har noget med hinanden at gøre, så sætter man det sammen, og whoopty, så har man en pointe. Jeg tror, alle har lagt mærke til, at en fodboldtilskuer løb på banen i lørdags under landskampen mellem Danmark og Sverige i Parken. Og her skriver Ekstra Bladet på deres forside i går, hvem er den idiot? Og så er der indledt en klapjagt på den her mand. Men altså, det er tydeligt for enhver, hvis man går tæt på det her billede, at manden, der løb ind og lavede al den ballade, han har også lige stiftet et nyt parti. Altså, medlemmerne vælter ind. Han står til en jordskreds valgsejr, og så laver han noget så idiotisk. Hvad laver han? Hvorfor gør han det? Han smider det hele på gulvet. Og flere vittigheder. Her BT's spiseseddel fra i dag, der siger han, godt jeg blev stoppet. Og det er voldsmanden fra Parken, der siger, undskyld Danmark. Og hvis vi lige ophæver navneforbuddet, så er ingen tvivl om, hvem det var, der har lavet alt den ballade det seneste stykke tid. Jeg tror nok lige, der er nogen, der skal have et par borgerlige ord med Nasser Carter. Og jeg har forberedt mange flere vittigheder. Ved I, hvad der står på skiltene i de aarhusianske rundkørsler? Ved du det? Ved du det? Det ved du ikke. Der står maks 8 gange. Og jeg kan godt fortælle flere, men i min øresnegl, som jeg har haft på indtil nu, der bliver, jeg lige prøver at høre, hvad der bliver råbt, mens jeg forsøger mig. Kan man høre det? Okay, vi stopper her. Velkommen. Tak skal du have. Reiner Grasten, velkommen på DR2. Du er en mand, som vi mest kender fra den kommercielle del af filmbranchen. Du har lavet film som Anja Victor. Anja Victor. Krummerne. Kun pige, min græker, sådan søn for Bøllebob. Bøllebob som sidste time. Bøllebob som mine børn var meget begejstret for. Og jeg vil sige, den håndtede mig i flere år. Jeg blev nødt til at gemme den til sidst. Ja, men jeg tror de kan sagtens finde den nede i brosen. Fordi jeg har hørt lydsporet fra den film mange gange. Det glæder mig. Og de var meget begejstrede for den. Tak skal du have. Ja. Og så har du for nylig sammen med, hvad skal man sige, artfilmenes konge, Peter Aalbæk, slog dig sammen om at lave et nyt filmselskab. Ja, Filmfabrikken. Filmfabrikken. Men af alt det, du står for, og alle de film, du har stået bag, så er der en bestemt film, jeg gerne vil tale med dig om i aften. Og det er ikke engang en film, du har produceret. Nej. Men man kan sige, at det var en film, der startede din karriere. Jamen, den startede det hele for 25 år siden, og hvis den var blevet en fiasko, så havde jeg ikke siddet her i dag. Jo, måske en anden anledning. Jeg har måske været idioten, der rendte ind i Idrætsparken, eller været ham, der lavede Ny Alliance. Men jeg havde ikke... Filmselskabet Reiner Grasten film havde ikke eksisteret. Den film, vi skal tale om, den hed Caddyshack. Ja. Det var den amerikanske titel. Men på dansk, der fik den titlen... Røven fuld af penge. Røven fuld af penge.
Det var fordi, at der havde været en film før, som sikkert en del af din serie kender til, der hedder Røvende 4. Division. Og, det var sådan en periode i dansk film, hvor mange film hed noget. Det var, hvad kan man sige, dansk films gyldne røvealder. Det må man sige. Der var både Røvende 4. Division, Røvende fuld af penge. Og så var der faktisk Universal, der bagefter kaldte en film for med røven i vandskorpen. Okay. Vi lå sådan midt imellem. Ja. Hvem har fundet på den her titel? Det har jeg. Jeg synes faktisk, at Røven og 4. Division blev et gigahit. Og så fandt jeg så ud af, at der eksisterede faktisk en film, der hed Caddyshack, som næsten havde Bill Murray i hovedrollen. Godt, det vender vi lige tilbage til. Vi skal lige se et klip fra filmen, fordi her på plakaten er Bill Murray, den amerikanske skuespiller og komiker, jo virkelig i fokus. Og i det klip, vi skal se, der er det også ham, der stjæler billedet. This is Crane. I'm looking at you. You are green, so you could hide. I don't blame you. You're a tramp. Oh, that was a good one. Oh, that was right where you wanted it. Oh, Mrs. Crane, you're a little monkey woman, you know that? You're a little monkey woman. You're lean, and you're mean, and you're not too far between either, I bet, are you, huh? Would you like to wrap your spikes around my head? Calm your eyes, man. Røven fuld af penge fra 1982. Ja. Hvad er det, han laver der? Jamen, han står og vasker bolde. De golfbolde, som golfbolde skal bruges på? Bill Murray spiller greenkeeper i den her film. Okay. En meget avanceret birolle, kan man sige. Hvis man så kigger på coveret til den amerikanske version, så er det jo ikke, som det er på din danske plakat, så er det jo ikke Bill Murray, der er i hovedrollen. Det er faktisk Chevy Chase, der er helt i front. Ja, det er Chevy Chase og Rodney Dangerfield. Jeg kender ikke den sidste. Og så var der sådan en ung par. Hvem har fundet på, at Bill Murray lige pludselig skulle spille hovedrollen? Jamen, det har jeg. Det var fordi, at han havde hovedrollen i Røven af 4. Division. Og problemet med tit med amerikanske film er, at de har alle mulige ret ligegyldige sidehandlinger. Og hvis man kigger faktisk sådan meget nøgternt på Caddyshack eller så Røven fuld af penge, jamen, så burde den faktisk være klippet anderledes. På det her tidspunkt, det er jo så i din helt tidlige karriere som filmmand. Ja. Der køber du så den her film. Ja. For at distribuere den. Ja. Men hvordan vil du forklare det her med, at Bill Murray lige pludselig er meget mere i front i den danske version? Jamen, der sker det, at vi europæere har lidt andet syn på film, end amerikanerne har. Så da jeg ser filmen sammen med min kone og makker, Tove, så bliver vi sådan, ser vi sådan, at Bill Murray har jo faktisk næsten hovedrollen, hvis man rent ud sagt klipper en ret kedelig sidehandling ud med henholdsvis både Chevy Chase og de unge. Og så havde Bill Murray faktisk pludselig hovedrollen. Og det gjorde, skal lige hilse siges, at det eneste sted i hele verden, udover USA, hvor filmen blev en succes, det var i Danmark. Jeg skal bare lige forstå det rigtigt. Ja. Du sætter dig for at klippe filmen om. Lad os sige på den måde, at jeg forbedrer Bill Murrays rolle. Så jeg vil sige, hvis amerikanerne havde lyttet til mig, for eksempel med den nye Spider-Man-film, så kunne de have sparet 100... Det er rigtigt nok, lad os lige se en gang, hvad det er, der er gået tabt for eftertiden. Hvad det er, du har klippet ud. Ja, det vil jeg meget. Det Uh-oh, now I've done it. Look at that, away from you. Oh, I'm sorry. It's like reaching under the rug, isn't it? Ja. Grasen, det her, det er noget af det, du sætter dig for at klippe ud. Ja, jeg vil sige... Og her har vi Chevy Chase, som er en stor skuespiller, som masserer en kvinde. Vi har også noget erotik. Du burde da om nogen være klar over, hvad store skuespillere og sex kan sælge af biografbilletter. Hvorfor tager du det her ud? Ja, nu var det først og fremmest for at gøre Chevy Chase en tjeneste, fordi det er en ret kedelig scene. Og jeg vil sige, den der scene, vi så her, det var sådan... Sex i visse sammenhæng kan sex være rigtig kedeligt, især når Bill Murray er så forrygende, som han er. Så gider man simpelthen ikke se på sådan noget. Hvor meget tager du ud? Ja, jeg tror, der røg et kvarter.
Et kvarter? Et kvarter. Hvordan foregår det? Altså, du rent fysisk, jamen, klipper den, du det simpelthen ud? Den står dernede. Ja. Jamen, du tager simpelthen filmen, og så putter du den i klippebord, og så spoler du den igennem med en dygtig klipper. Og det, man skal være opmærksom på, det er, at der er faktisk forskydning i lyden, når man kører den gennem kameraet. Okay. Altså, det er faktisk en meget, meget svær teknik. Ja. Og det havde været lettere at gøre det fra start af, hvis de havde lavet en ordentlig film. Hvor mange fortæller du, at du gør det her? Jamen, det danske publikum. Fordi at de opdager det på den måde, at da videogaven kom ud, så ringede folk faktisk til dem, der udsendte videoen, og sagde, hold kæft, hvor er den kedelig. Den er ikke lige så god som den i biografen. Så på den måde kan man sige, at opdagede det danske publikum det. Og jeg vil sige, vi har faktisk gjort, at Caddyshack er blevet en klassiker i Danmark. Det er vi faktisk ret stolte af. Men du er vel verdens første og eneste distributør, som tager en instruktørs værk og klipper det op? Jamen, der var en, jeg er forgangsmanden for det, men der er en, der lærte det efter mig. Og det var Harvey Weinstein fra Miramax. Han er vel producer? Nej, han var også opkøber. Han købte blandt andet... Hvad gør han? Jamen, han købte blandt andet en af Bertolucci's film. Og den testede han i en Walmart, altså et indkøbscenter. Mm-hmm. Og den fungerede ikke rigtigt, så den klippede han også om i. Nu var han ikke så dygtig som mig. For det første skulle Bertolucci ikke genkende sin egen film. Okay. Og jeg tror også, han fik den forkerte hovedrolle frem. Den floppede i hvert fald. Men siden har han faktisk gjort det meget. Han bliver kaldt Harvey the Scissorhand. Så jeg vil sige, at det kan godt være, at han er en stor mand, ham fra Miramax. Men jeg var den første, og jeg fik succes med det. Men Reiner Saxehold, det du så gør, det er, du køber den her film, som ingen andre vil røre ved. Ja. Du sætter den op i de danske biografer. Og den bliver nummer et. Den bliver nummer et? Ja. På filmhitlisten? På hitlisten. Den største succes i Danmark på det tidspunkt. Og den tog, rent sagt, røven på alle. For der var ingen, der havde troet på det. Og i dag kan du så takke... Hvis Bill Murray ikke havde fået hovedrollen takket være mig i den film, så havde vi... Så havde vi ikke haft Krummerne? Og på Fars Hat, for alle de der store værker. Bøllebob? Ja, så er dine børn, ikke... Så var jeg ikke blevet terroriseret af Bøllebob i 2 år? Nej. Okay. Reiner Krasten, tak fordi du kom. Det synes jeg, tak fordi jeg måtte komme og forklare. Det var en fantastisk afsløring, synes jeg. Det er jo en filmhistorie, vi skriver her. Det er det, helt sikkert. Og pas nu på med saksene. Og held og lykke med Filmfabrikken. Tak skal du have. Super. Ja, det var godt. Og så kan jeg så sige velkommen til Mads Brøgger. Tak. Det er et stykke tid siden, du har været her. Ja, men nu er badegæsten tilbage. Ja. Har du nogensinde set Røven fuld af penge? Nej, jeg har set Caddyshack 2. Der kom en efterfølger, men der er Bill Murray ikke noget med at gøre med. Den har du ikke haft noget med at gøre? Nej. Derfor gik den heller ikke. Okay. Okay. Du har set 2'eren? Ja. Okay. Hvordan var den? Den gjorde ikke noget stort indtryk. Okay. Ja. Så... Noget andet, som jeg så den der Røven fuld af penge, var det ikke i Tivoli Bio? Jo. Fordi dengang var det jo sådan noget med, i starten af 80'erne, så tog man med sin mormor i biografen og gik på McDonald's bagefter. Mm. Noget, jeg engang opdagede om dig, det var, at du samler på det merchandise, som man får, hvis man køber et Happy Meal. Samlede. Jeg gør det ikke mere. Okay. Men det er det, der børn får. Ja. Hvorfor har du samlet på det? Jeg vil gerne samle på noget. Jeg har forsøgt at starte flere samlinger af klistermærker og frimærker osv., men det vil ligesom ikke rigtig lette. Og så opdagede jeg, at man kunne samle på det her legetøj, som man får i Happy Meals. Og... Hvornår starter du på det? Hvor gammel er du på det tidspunkt? Mistænkeligt sent. Jeg startede på det efter gymnasiet. Okay. Men det er også det, jeg langsomt finder ud af, at når jeg fortæller folk, at jeg samler på det, så tænker de, at jeg er karakterafviger eller psykoinfantil. Hvor meget har du samlet? Meget. Hvor meget er det?
Jeg tror, jeg havde en... eller jeg har, for jeg har... Jeg gemmer dem nu op på mit loft i to store plastiksække. Okay. Så du har gemt det af vejen nu? Ja. Jeg har lagt helt låg på. Jamen, altså, jeg tror, jeg har en, i hvert fald en 400 stykker legetøj. Jeg har kun et stykke, og det er den her. Det var under en... jeg tror, det var VM-slutrunden i Sydkorea og Japan. Ja. Der kunne man få... Hele den serie med fodboldspillerne, og så den fra 101 og Dalmatiner, der lavede de jo alle hundene. Ja. Det er noget af det bedste, man kan have i sin samling. Er det det? Ja. Det her, det er Brian Laudrup, man kan se på ryggen. Ja. Og jeg havde næsten hele holdet, og jeg åd, tror jeg, 50 Happy Meals for at få fat i Jan Heinze. Der var lige ved at gå Super Size Me inden, fordi jeg ville have Jan Heinze, men han var der ikke. Men så du spist der en fjerdedel af den vej, jeg har rejst. Ja. Ved du, hvad man får for tiden, hvis man køber et Happy Meal? Nej. Det opdagede jeg. Du får en DVD med hjem. Ja. Og det er en DVD med tegneseriefiguren Svampebob Firkant. Jeg elsker det navn. Svampebob Firkant? Ja, man kan sige det igen og igen. Det får du med hjem, hvis du er et barn og køber et Happy Meal på McDonald's. Og lige pludselig derhjemme, så hørte jeg lydsporet. Til, lidt ligesom det med Bøllebob. Der hørte jeg lydsporet til den her DVD. Og så hørte jeg altså noget, man kunne kalde en meget voldsom indoktrinering af små børn. Ja. Jeg vil sige det, det er lige før, at McDonald's med den her ting i deres Happy Meal starter en krig imod Danmarks Radio. Prøv at lægge mærke til i det klip, vi skal se, hvordan Danmarks Radio bliver svinet til, hvordan Danmarks Radio bliver fremstillet, og hvad det er for et billede, man skaber af en Danmarks Radio kerneseer. Skål for en dejlig aften alene med dig. Danmarks Radio. Hej, to, vær stille. Jeg prøver at se Danmarks Radio. Gør det igen. God aften, Blikvand. Ikke så hurtigt. I to små baster skal ikke ødelægge min aften. Og vi er her ikke for at ødelægge den. Vi er her for at raffinere den. Er det ikke rigtigt, Pat? Jo, vi er her. Kan hårdt arbejdende sprutte nu ikke få lidt tv-tid alene? Svampebob! Hat dig! Hvad nytter det? Blikvand! Alt, hvad jeg ville, var at se noget blød jazz på Danmarks Radio. Men til syneladende kan det ikke lade sig gøre. Endnu en gang må jeg forlade mit eget hjem, bare for at få lidt fred og ro. Nyd mit tv! Jeg vil sige, det er ikke små ting, man går igennem, som DR ser. Jeg vil jo være meget fint at sige, kan du se pointen, eller skal jeg stave det for dig? Ja. Jamen altså, bare fordi han vil høre lidt blød jazz, så bliver han latterligt gjort. Han bliver støbt i beton. Og døbt i lort. Han ryger også igennem et kloakrør. Ja. Og til sidst ender han sammen med de andre seere. Pludselig synes det, som om han får elektrisk stød. Ja. Han er næsten i gelémasse. Jeg synes, det er sådan lidt... jeg synes, det er lidt groft af McDonald's, fordi det er jo små børn, der skal se det her. Og de siger jo sådan set indirekte til børnene, Danmarks Radio, det er så noget her. Ja, det er skaldede mænd i sloproks, der vil høre... Hvor lang er den trøje, du har på? Det skal vi ikke rippe op endnu. Ja. Jeg har mine street sloprok på. Ja. Men det var altså ugens Happy Meal. Men det er jo faktisk, hvad skal man sige, subliminal programmering hedder det jo. Ja. Når man forsøger ligesom... At liste et budskab ind ad bagvejen. Men det er jo derfor, kapitalismen vandt over kommunismen. Ja. Men det er jo sådan noget, de gør. Ja. Ja. Kan du ikke i morgen, vi skal sende i morgen, ja. Kan du ikke tage de to sække med McDonald's merchandise med herind? Det er jo virkelig dæmonernes port, du beder mig om at åbne nu. 400 er sådan nogle her, kunne jeg da godt tænke mig at se. Jeg vil tage noget af det med. Nej, tag det hele med. Lad være at åbne poserne. Tag poserne med herhen, og så åbner vi, og så ser vi.
hvad der vælter ud. Den skal jeg lige sove på. Ej, helt ærligt. Kan du ikke det? Okay. Okay. Det gør jeg. Godt. Men han, altså, DR-seeren i Svampebob Firkant, ja, vil jo bare gerne høre noget blød voksenjazz. Ja. Det får mig til at tænke på, at i den 11. times arkiver har vi jo noget materiale fra hin nat, hvor du holdt fest med deltagerne i Deadline. Deadline After Party. Jo, men det er ikke blevet sendt. Nej, det er nemlig ikke blevet sendt. Men jeg synes ikke, at vi skal snyde seerne for, hvad der skete, altså efter at udsendelsen var slut. Nu ved jeg ikke, hvordan synes du selv, udsendelsen gik? Jeg synes ikke, det gik så godt. Jeg synes, gæsterne var meget fine. Jørgen Poulsen, kunstneren Bjørn Nørgaard, Jens Hald Madsen, udenrigspolitisk ordfører for Venstre, var jo meget, meget fine gæster. Og så sagde jeg det her ud med, at vi efterlyste kvindelige seere, som var velkomne til at tage herhen. Og det endte jo med, at der kom én. Jamen, det men er hun så... var sød, men der kom kun én. Men det så er så i det, jeg har på tapetet. Okay. Og hvor der faktisk også blev lyttet til noget musik, man godt kunne tangere som en blødere jazzvare. Okay. Skal vi ikke springe ud i det? Jo, men jeg er ikke sikker på, at jeg skal se det. Lille Brian Laudrup og jeg vil meget gerne se det. Jeg vil gerne se det. Feel free. Lad os se det. Jeg tror lige, jeg vil sige til dem, der stadig ser med. Vi har Deadline After Party, hvor gæsterne fra Kurt Strands udgave af Deadline her til aften er kommet ind i den 11. time. Og vi sagde også ud til seerne, at hvis der var nogle kvinder, der sad og så programmet, så må de meget gerne komme. Og nu har vi en gæst. Velkommen. Tak for det. Så virker det. Vil du ikke sidde her i sofaen, hvis vi rykker lidt? Jo. Du kan sidde mellem Jørgen og... Jeg hedder Rikke. Jeg hedder Jørgen. Rikke. Hej, jeg hedder Jens. Rikke. Har Rikke en mikrofon på? Kan vi ikke lige få det? Goddag. Du bare til, bare give mig en. Må jeg lige putte en mikrofon på dig? Ja, den må jeg gerne. Fik I gættet jeres personlige? Ja, men lidt... Jeg fik meget hjælp til at se. Jeg skal lige høre. Så sidder du og ser fjernsyn. Ja. Hvad sker der så? Altså, der sker faktisk det, at lige inden jeg tænder for mit fjernsyn, jeg har haft besøg af en veninde, og så tænker jeg, det var sgu en skam, hun gik tidligt hjem. Jeg synes egentlig, at jeg godt lige kunne have brugt lidt space. Og så tænder jeg for fjernsynet, ser slutningen af Deadline, og kommer over på dig, Michael, som jeg jo så ofte ser og nyder. Og så siger du det der med, at man kunne komme herinde, og så tænkte jeg, nej, det gør jeg sgu. Var det svært at finde herud så? Ja, det var det. Det var derfor, jeg kom for sent. Hvorfor? Jamen, fordi jeg kunne ikke finde indgangen. Jamen, du er ikke den eneste. Og taxichaufføren, jeg siger til ham, jamen, altså, det hedder noget med, jeg havde selvfølgelig glemt, hvad det hed. Det hedder i hvert fald ikke Kai Holms gade, eller hvad det nu var, han kørte op ad. Det hedder det ikke. Og så stod der reception, og der var mørkt. Så vi kørte rundt et par gange, og så langt om længe, så løb jeg ind igennem den der labyrint og fandt det, og fik at vide, at nu var det slut. Men jeg tænkte, de gav måske en drink alligevel. Ja, fantastisk. Det er flot. Skal jeg med at sige, at nu virker gramofonen. Fantastisk. Der er kommet en gæst, en rigtig seer. Og du skal danse. Nej. Jo. Nu, det... Kan vi ikke bare tage en lille dans? Vi kan bruge appelsinen. Vi? Ja, så tager vi en dans. Dig og mig? Ja. Du må da være sindssygt. Nå, det er værd. Det var det. Skal vi danse? Hvad skal vi have?
Og tak fordi du kom. Det var i orden i dag. Det var svært at finde ud af. Ja. Var det det? Ser du programmet til? Ja. Jeg ser det næsten. Det er ikke helt. Er det rigtigt? Det er helt. Nogle gange, som jeg sagde, så er det sagt. Jeg havde en fornøjelse af den, du havde med Kurt Thyberg. Ja, det var vildt, ikke? Jeg var faktisk meget træt, men jeg måtte lige op og se det. Okay. Det var godt. Jeg synes, det er skide godt. Nå, men det er godt. Det er jeg glad for, at du siger. Tusind tak, fordi du nåede frem. Ja, men det var så lidt. Jeg er lidt ked af, at jeg er den eneste. Nej, det var fint nok. Vi slutter nu. Ja. Ha' det godt. Vi ses. Tak fordi du var med. Det ligger på internet. Ja. Ha' det godt, Jan. Du skal vide, Erling, det er det mest fantastiske, jeg har set. Det er Erling Jensen. Ja. Jeg vil bare helt være ham. Det er